Her i aften var det meningen, at vi skulle have sådan et nemlig måltids haløjser, hvor vi skulle have en flankstik med ovnstegte rodfrugter og chili mayo. Chili mayo siger ikke mig en skid, for jeg kan ikke lide chili. Og så var det meningen, at vi skulle lave nogle rodfrugter ting ud af det her og tre bagetøfler. Skulle være dagens salat. Det synes jeg er lidt lidt. Så jeg tror i stedet for, at jeg vil lave et fad med dem her og kartofler og nogle champignoner. Jeg tror faktisk også, jeg har noget blomkål og noget broccoli og nogle cherrytomater. Så jeg tror hellere, jeg vil lave det et fad til. Så det er, det bliver sådan lidt. Og så har jeg noget creme fraiche dressing fra i går af, hvor der er hvidløg og persille i. Så nu skal jeg lige først og fremmest have marineret den her flankestik. Og det gør jeg med citronsaft. Og jeg tror, jeg fint snitter to, de tre forårsløg. Og koriander. Lidt peber i. Og så skal der også lidt soja i. Fordi så kan det lige ligge og hygge sig imens, at det er, at jeg laver rødfrugterne. Så jeg vil lige lave sojaen. Så har jeg puttet flankstikken i sådan en seal bag fra IKEA. Den kan jeg rigtig godt lide at bruge, når jeg marinerer. Så har jeg hakket de der to forårsløg. Slasker vi ned i, tror jeg nok. Slasker. Og så har jeg noget soja. Det skal ikke være voldsomt meget, fordi det skal ikke ligge så længe. Det skal bare være lidt. Slasker vi også ned i. Og så min fantastiske elektriske. Den er ved at løbe tør for batterier. Jeg kan ikke lige finde ud af at skifte dem selv, så det blev ikke så meget peber. Jeg har ikke noget af det, der er i forvejen. Og så sagde jeg et eller andet forkert før. Jeg sagde lidt med, at jeg ville lave min soja. Og det passer jo ikke. Jeg vil jo bare lave marinaden. Men det er sådan, min hjerne den fungerer i øjeblikket. Af helvedes til. Nå, jeg har presset en citron i min meget fine tarovardems. Den er gul, men den kan den jo ikke gøre for. Men den virker rigtig godt. Det skal også med i. Og så rører den bare lige på køl, imens det er, jeg ordner de andre ting. I rigtig lang tid efter, at jeg kom til skade med min arm, der bad børnene faktisk mad hver dag. Hvor jeg så sad herude bag ved dem og sagde, hvordan de skulle gøre. Fordi jeg kunne bare intet. Og jeg har været rigtig heldig med min højre side. Jeg startede med en morgen, og vi skulle på arbejde for hun og mig. Så tabte vi. Så faldt jeg i et hul på en parkeringsplads, fordi der var ret store huller, og lyset var ikke blevet tændt. Klokken var 4:30 om morgenen. Så faldt jeg og brækkede den knogle, som der styrer tommefingeren. Og der blev jeg så efter. Jeg havde lang tid gips på, og gik til noget genoptræning og alt sådan noget, og det kunne den ikke en skid. Knoglen ville simpelthen ikke hele. Så jeg blev vurderet 8% invalid. Og jeg kan ikke ordentligt mærke mine tommefinger og min pegefinger og min lange mand. Ringefingeren og lillefingeren, det har nogenlunde normalt følelse. Og jeg er også sådan, altså herinde, der kan jeg heller ikke så godt mærke varme og sådan noget. Og så var det jo så, da vi skulle flytte op på arbejdet, og der var, at vi jo blev nødt til at hjælpe, selvom at vi ikke er ansat som flyttemænd. Der, men altså helt alvorligt, siger nej på sit arbejde, ikke?
til at hjælpe, når det hele er noget lort. Det gør man jo ikke. Jeg kunne i hvert fald ikke. Der sprang der nogle ledbånd ind i min højre arm. Og det er jo så det, jeg stadigvæk bøvler med. Og hvor det var, jeg måtte sælge min bil. Jeg kunne ikke køre med almindelig gear lige pludselig. Jeg kunne simpelthen ikke... Jeg kunne ikke skifte gear. Så jeg blev nødt til at gå over til automatgear. Og det er ikke sådan en almindelig automatgear, hvor man har sådan en, man skal sætte den i reverse og drive og neutral og alt det der. Det er simpelthen den eneste grund til, at jeg kan køre. Det er fordi, jeg har en Citroën, hvor det er, jeg bare skal trykke på knapper. Og det eneste, jeg skal hive i, det er håndbremsen. Hvis jeg skal hive i noget. Og det skal man jo heldigvis ikke særlig tit. Jeg har prøvet at bare lige være inde i et uheld, fordi at der var en idiot, der kørte over for rødt, og så faktisk kørte ind i den person, der skal altså køre foran mig. Det er oppe ved Vanget station. Når man kommer kørende og skal ned mod IKEA, så er der en, der kører om bag ved Vanget station. Der holdt jeg dernede fra at skulle væk fra, eller ikke væk fra IKEA, men jeg skulle til venstre. Og dem, der kommer ned fra IKEA, af, de er rødt. Men ham, der kørte foran mig, vi havde grønt, han kørte over. Og så kommer den drøne dernede fra og kører lige op i den. Og hvis jeg bare havde kørt lidt hurtigere, så var det mig, der var blevet ramt lige siden. Men jeg nåede på en eller anden måde, jeg ved ikke hvordan. Men det lykkedes mig at undvige at køre op i ham ved at lave en håndbremsevending. Og det kunne jeg, og det gjorde jeg. Det gjorde så, at jeg lige 3 uger slet ikke kunne bruge min arm bagefter. Men jeg reagerede, og jeg kunne, da jeg skulle. Så der er på sin vis ikke noget farligt i, at jeg kører bil. Jeg kan bare ikke køre almindelig bil med almindelig gear mere. Så vi måtte gå over til, at jeg skulle have en med automatgear. Og en automatgear med knapper. Men på grund af, at jeg ikke er ansat som flyttemand, så kunne jeg ikke få nogen erstatning for min arm, der var gået i stykker. Fordi Arbejdsskadestyrelsen sagde, at jeg skulle bare have sagt nej. Men ja, godt at du er på en arbejdsplads, hvor man kan sige nej, men det var jeg ikke. Men nu her, jeg tror det er det 4 år eller 5 år siden det skete. Kan jeg ikke engang huske mere. Men nu kan jeg altså godt lave noget selv. Men jeg skal koncentrere mig. Og jeg skal lige, altså, bruge hele tiden venstre hånd til at klare tingene. Og jeg er højre hånd. Det er også derfor jeg tager rigtig mange ting. Fordi jeg simpelthen ikke tænker over at højre hånd ikke mere kan være min main hånd. Eller hvad man siger. Så alting tager sådan lidt længere tid, end hvad man lige har lyst til, det skal tage. Men jeg klarer mig. Jeg er lidt stedig. Jeg giver ikke bare op. Det er måske lidt meget alligevel, det her. Nå, jeg vil godt have noget mere grønt i. Jeg har kun taget 2 kartofler, fordi jeg tog noget mere gulerod. Noget af det, jeg savner rigtig meget ved at ikke at kunne bruge mine hænder ordentligt, det er, at jeg kan ikke strikke mere. Det gør simpelthen for ondt. Jeg kan ikke. Og så savner jeg at lave fondantpyntede kager, for det kunne jeg rigtig godt lide at lave. Jeg synes, det var rigtig dejligt kreativt. Men det er der ikke noget, der vil. For den bliver aldrig god igen. Jeg fik aldrig nogensinde udmålt min mengrad på min højre arm, fordi de bare sagde, bare hævlig, kunne bare lade være.
og så gad de faktisk ikke se mig mere. Jeg har altså gået på smerteklinik og sådan noget for at få smerterne væk med akupunktur. Fordi jeg har hele tiden sådan en brændende fornemmelse ved min arm. Og når jeg bruger den for meget, så hæver den også op. Men der har jeg altså lært nogle øvelser, jeg kan gøre, sådan, så væsken den ligesom forsvinder igen og hævelsen, men den gør ondt hele tiden. Ligesom min hånd, den gør også ondt hele tiden. Når jeg bevæger tommelfingeren, så er det som om, at jeg ved ikke, om du har prøvet at tygge på sølvpapir. Det er sådan den fornemmelse, jeg har inde i knoglen hele tiden. Det er ikke så fedt. Men igen, det lærer man også at leve med. Og hvornår var det, min tomme finger gik i stykker? Var det i 2015 eller 16, tror jeg? Nej, ikke 15, 16. 4 eller 5. 2004 eller 5, tror jeg. Jeg kan ikke huske det mere. Det kan man da kalde et grøntsagsfad, der vil noget. Spørgsmålet er, om jeg skulle finde et større fad i stedet for. Nej, det gider jeg simpelthen ikke. Nå jamen, der var også en rubede med. Men jeg synes altså, at rubeder, det er noget opreklameret bip. Hvis ikke, at det er kogt og skåret i skiver og lagt i eddike, så det er syltet. Og det kan jeg ikke finde ud af. Jeg gider i hvert fald ikke. Så nu skal jeg bare lige have hældt lidt krydderier på det her, en lille smule olie, og så ryger det i ovnen, og så skal jeg i gang med at stege den der flankestik der. Så har kødet marineret længe nok, fordi de har jo marineret imens, og det har lige taget alt det der krydderurterne af og citronen af. Givet den salt og peber, og nu er min pande næsten for lille til den. Men den får lige en tur på grillpanden. Ikke for at se, hvad der overhovedet stod her. Nemlig ville have, man skulle gøre. Der står varm en olie på en pande. En pande? En pande og steg flankestik i cirka 5 minutter på hver side. Okay. Hej. Ja, okay. Telefonen ringede lige. Jeg ville finde ud af, hvad det var nemlig, jeg havde skrevet, at jeg skulle gøre med den her steg. Varm. Hold op. Vi skal da lige have noget flæs på her. Hvad står der her? Varme chalolie på en pande og steg flankestik i cirka 5 minutter på hver side. Lad den hvile 10 minutter og skær den skrå og skive på tværs af kødfiberne. Okay, jeg kan ikke lide rødt kød. Det er der heller ikke andre i familien, der kan. Jeg plejer at stege den på den her grillpande her. Og så når den lige har fået lidt stegeskorpe, så ryger den i ovnen. Og der får den lov til at være til den er færdig. Altså, vi kan ikke lige blive rødt ind i, men det er der jo nogen, der godt kan. Jeg har givet den salt og peber ovenpå igen. Sådan, så den får noget smag. Nu ved jeg ikke, om den giver grillstriber eller hvad den gør. Bare lidt. Ikke så meget. Men på den her måde ligger den ikke sådan og koger i sit eget fedt. Ja, der er jo ikke noget fedt på sådan en blanke stik. Så ligger den virkelig bare koger. Men den får lige et stykke tid her, inden den kommer i et fad og ind i ovnen. Der er sådan lidt blandet følelse om, hvad folk, hvordan de har det med sødt på kød. Men vi kan godt lide, hvis der kommer lidt honning på. Så det får den lige her i toppen. Inden den kommer i ovnen. Bare lige sådan der skub. Og så kan det få lov til at hygge sig og sige, lave deres gode ting. Undskyld.
Jeg ved sgu ikke, hvorfor den ikke optog. Men det jeg vil sige, det var, at når man har sådan en steg, hvor man kan se, at alle kødhalvøjerne går den vej, så skal man skære dem over. Så bare tænk på, hvis du ser en steg, og du har dine fingre, så skal du ikke skære ned mellem fingrene, du skal skære fingrene over, og du skal selvfølgelig ikke skære dig i fingrene. Nu vores her, den er jo gennemstegt, fordi vi ikke kan lide rødt kød, men den er blevet rigtig god.